Hvad var det, du sagde? Hvor gammel var den? Den er fra 1867. Ja. Var det verdens fjerde ældste, eller hvad? Det er verdens fjerde ældste, ja. Hvor længe har I haft den? Den har vi haft i 5-6 år, vel? Det er godt set Helsingør Teknisk Museum, der ejer den. Vi har fået lov at renovere den, så den kan køre, og så må vi jo så bruge den. Fantastisk. Og den kører jo så på det, som dengang var bygas, som så bliver antændt af den der spade. Så skubber den tandstangen i vejret, og den driver så det der, ja, tandhjul derop. Og der er jo friløb på, når den bare op, ligesom på cyklen, og så på vej ned, det er det drivende. Okay. Der trækker den, derfor render svinghjulet også den vej, og så yder den jo. Det er formidabel af en hestekraft. Men det vil sige, det er før krumtabaksen, det her? Ja. Det er før fjertaktsystemet i det hele taget. Det kom jo 10 år senere, eller sådan noget. Står nede på Deutsch Museet, og så er der to i Australien og en i USA. Der er ældre end dem. Ej, det styrker det lidt. Ja, det gør det. Ja. Helt sikkert. Så findes der en del. Man kan godt møde dem noget rundt omkring på træffen og sådan noget. Men det er alle sammen kopier. Okay. Ja, de går meget pænere end den her gør. Og de er bedre organiseret. Ja. Og altså, når du nu ser på tænderen på tandtanken, så kan du helt tydeligt se børneprikkeren, man skulle save efter, der er noget save tænderen og sådan noget der. Og det gør jo lidt, at man kan lave det. Hvordan de sidder tandmæssigt. Men det er mærket op, hvad for nogle tænder, der skal gå sammen. For det kan sgu ikke gå sammen, hvis ikke du sætter dem rigtigt sammen. Nå, det kan det ikke. Nej. Nå, så er upræcis er det. Jamen, den er fantastisk. Håndlavet. Alt er håndlavet. Der er ikke noget at komme efter. Men på en eller anden måde var de jo, var jo lidt flu, dengang de lavede den. Åh, helt sikkert. De fik jo gang i lortet, kan man sige. Det gjorde det jo. Ja. Men ja, det er en god historie. Men hvad er det, der foregår nedenunder med den der flamme hele tunnelen? Det er tændingen. Altså det, der sker, der er jo med den her flammetænding. Den flamme, der brænder i gaslysen der, den er der udelukkende for at holde ild. Men så kan I godt se, ind i selve spaden, der er i de huller derinde, der er også ild. Nu skal vi se, nu kører den lige ned, og så er den nemlig ingen ild, før den kommer tilbage til den position. Så tændte den. Ja. Ikke? Ja. Og det er det ild, der er inde i spaden, der er tændingsilden. Mm-hmm. Fordi at den kører jo. Og det, der sker ikke, det er jo simpelthen, at man tænder ild i det gas, der er inde i spaden. Og så lukker man jo af herudad til. Ja. Og så flytter man spaden op, og så finder hul ind i cylinderen. Og så tænder den ild til den gasblanding, den er suget ind. Den gasblanding, den suger den jo ind rent mekanisk med de her vipperarme, der sidder her. Den arm der, det er jo udløserarmen, der fortæller om, at nu skal den gøre noget. Den inderste arm, den løfter jo stemplet, hvis man kigger ind. Det kan du godt se. Den inderste, den kommer jo, den laver løftet. Det løft, det er indsugningen. Mm. Så står den egentlig stille der i stedet. Det kan vi så ikke se, når den kører, men den står egentlig stille, men essentrækkeren her kører videre. I det øjeblik, den har suget ind, så står vi stille, og så kører den der op og sætter i. Og så tænder vi ild til gasblandingen. Og det er jo det samme som en kanon, sådan set. Så skyder den jo bare stempler ovenud, alt efter hvordan blandingen er. Og det er jo frit opad, fordi koblingen der om bagved, den er jo udkoblet, når vi kører opad. Ja, det er klart. Det er kun, når vi trækker nedad, at den arbejder. Derfor hedder den også en atmosfærisk motor. Det vil sige, at det er vakuumet af forbrændingen, der hiver stemplen ned. Eller rettere, atmosfærens tryk. Det kan ikke køre stærkere egentlig. Det kan den egentlig ikke, det kan den så godt. Fordi at det, der så regulerer hastigheden på, det er, når I kigger på stempelstokken, der er det. Den farer jo op i den helvedes fart, og så kommer den ned, og så står den tu-tu. Det er jo, når den rammer, hvad skal man sige, overtrykket.
eller retter udstødningsgasserne, ikke? Det står tilbage i cylinderen. Og det er det, den lander på. Derfor får man støddæmper ved 1000. Så den måde, man regulerer omdrejningerne på, det er jo simpelthen ved, at man har en hane på udstødningsrøret. Tiden har om at falde ned, hvis du langsommere kører den, jo ikke? Jo. Nu skal vi prøve at dreje. Nu skal vi prøve at se. Nu laver vi lidt nummer her. Nej, den er hurtigere. Ja. Det er simpelthen på selve udstødningsrøret, at man bare sætter en kuglehane på, jo, sådan set, ikke? Og den er så styret af regulatoren her. På den her regulator, der er så ingen fjeder eller noget i. Det er bare det. Ja, det er kun det. Det er kun det.